højre, Malte, højre, højre. Jonas, kom ned. Godt spillet. Og du går en smule, mand. Hold, hold, hold. Yes. Super god start på. Hurtigt at sætte i fart. Hold vi. Længere tilbage. Der. Tak. Kom med venstre kalde. Stå! Stå! Jonas! Vent nu over, hvis der er lukket. Tættere, tættere på syveren. Tættere på syveren. Syveren. Tættere på syveren. Med de der clearinger direkte ind i midten, ikke? Så vi kan få dem ud på kanterne. Lad ham kaste ind i midten, ikke? Ind af Villas, ind af Villas! Vil du bare ved med at køre den rundt? Eli, kig på dig plads! Arbejde, Eli.
Hugo, du tager arbejde hårdere. Vent lige lidt. Ellie, Hugo, kom en tur. Noah angriber. Midt, midt. Til alle højre. Stop, kom. Til alle højre. Hent til arbejde, arbejde, arbejde. Vent. Følg med!
Männer! Godt, Maddy. Fortsæt. Du har gået forbi, når du har ret, Mathias. Godt spillet! Midten. Forbi, ind foran. Vinde. Tæt op,
Sæt dig på Noah, Matti. Sæt dig på Noah. Bader. Ja, vinde. For Jalal. Jalal. Yder Jalal. Godt arbejde. Ind forbi dem. Kom igen. Løb med ham. Løb med ham. Kom nu, Matti. Tag den spil. Så lidt mere kontrol, når du har bolden. Ikke? Det er ikke noget, du sparker på altid. Thank you.